Og vi skal have smagt på den. Jeg kan sige, at osten den er på størrelse med en kotelet, tror jeg. Ja. Og der er det, vi skal hive manden med hårene på brystet ind, manden med den dybe stemme. Thomas Høgh Henriksen, du har sagt ja til at være prøvekanin. Hvad siger du til lige at smage den? Ja, jeg sad ude på redaktionen, og så kom jeg og spurgte, om jeg var klar til at teste det her. Og jeg kan jo godt lide stærkost, men jeg må nok indrømme, lige den her duft, da den lige ramper, så tænker jeg, det er godt nok en udfordring det her. Men udfordringer skal prøves, og jeg er frisk. Sæt i gang. Jeg synes næsten, du skal skære, fordi du... Skal jeg skære? Ja, det skal du selv. Du er så ømfindelig om den her ost, så jeg vil nødt til for meget, jo. Jamen, det kommer du heller ikke til. Er det fint? Ja, det er fint. Jeg kan sige, det ligner næsten Nutella, der er størknet. Ja, det gør det faktisk. Jeg troede først, det var en bøf egentlig, da den kom op af posen der, men er du klar? Det er ost. Okay. Det er hård kost for Thomas Høgh Henriksen, kan jeg se. Undskyld, man må ikke bande i radioen. Men det der... Hold da op. Skal vi holde den til det? Ja, det har faktisk en meget okay eftersmag nu. Den skulle lige ind i munden, og så var den lige... Det er ligesom at hoppe ud, hvis man ikke er vinterbager, så hoppe ud første gang i sådan et iskoldt bassin og få chokket. Ja. Og så bagefter, så er det dejligt. Jamen, det kan du faktisk have ret i. Det er faktisk... Men ja, den er stærk. Ja. Skal du have et stykke mere? Jeg tror, jeg gemmer den til dig og dine gode venner. Jeg skal ikke tage mere af den fine ost der. Men den smagte... Ja, jeg kan prale af den nu. Ja. Det kan jeg. Det er jeg meget stolt af.